Velkommen til, Zacharias. God eftermiddag, skulle jeg til at sige. Ja, Ja, godmorgen, Hansen. ja, godmorgen, okay. Jamen, Vi velkommen har til, Zacharias. fået Zacharias i studiet, og vi hopper direkte ud i det. Det afsnit skal handle om alt fra checkout i en e-commerce til, at kunden har fået leveret pakken. Hvordan kan man optimere det her flow? Hvordan kan man øge konverteringsraten? Hvordan kan man få kunden til at købe, når kunden faktisk har besluttet, at det her produkt, det vil jeg faktisk gerne have. Så det er det, vi spørger Zacharias om i dag. Så velkommen til. Vil du lige ganske kort præsentere dig selv, Zacharias? Jo, tak. Jamen, tusind tak for at hive mig ind i dag. Det er jeg jo rigtig glad for. Jamen, jeg hedder Zacharias Polonius. Jeg sidder i Bring og sidder og arbejder rigtig meget med checkout. Og det har jeg sådan set gjort hele min karriere de sidste 10 år. Og det jeg arbejder med, det er at sikre, at pakken bliver bestilt, og at pakken kommer frem. Det er jo sådan de 2 områder, jeg bruger al min tid på. Fordi selvfølgelig er det rigtig godt, når jeg sidder og bringer, at vi kan finde ud af at levere en pakke, men hvis vi aldrig får pakken ind, jamen, så er det fuldstændig ligegyldigt. Og det er så det, jeg sidder og bruger al min tid på, at hjælpe vores kære kunder med at sørge for, at de får så mange pakker afsted som overhovedet muligt. Lige præcis. Og det er selvfølgelig ikke sponsoreret af Bring, og vi behøver heller ikke snakke så meget om Bring. Det er måske også lidt kedeligt at snakke om leverandørings på den måde. Præcis. Jeg tænker bare, at du ved rigtig meget om det her med at sætte det op, og som det giver læs, man bruger, eller på snor. Jeg tænker bare, hele flowet omkring det her med at sætte det op og personliggøre det til forskellige markeder, som du også var inde på, jamen det er det, der er spændende for webshop-ejeren, ikke? At finde ud af. Så hvis vi starter først, så kunden har besluttet, at det her det er et produkt, jeg gerne vil købe, så kommer kunden til checkout-fasen. Det man typisk ser på alle, eller ikke alle, men mange webshop, det er, at der er nogle pakkeshop, og der er noget hjemlevering. Hjemlevering 49 kroner, pakkeshop 39 kroner. Bum. Hvad vælger du? Hvorfor er det ikke sådan, man skal gøre det? Hvorfor skal man ikke bare slå alle over en kam og sige, det er sådan her, det er? Hvad vil hvis vi skulle starte der? Jamen altså, først og fremmest, der er forskel på markeder. Så hvis du gerne vil sende til Sverige, så har man en præference. Hvis du sender til Norge, så er det en anden præference. Og også danskere, vi har en helt tredje præference. Så det er jo bare det her med, at ingen er ens. Alle vil gerne have noget forskelligt. Nogle vil gerne have leveret den hjem. Nogle vil gerne have leveret den hjem om aftenen. Nogle vil gerne have den leveret i en pakkeshop. Men det skal ikke bare være en hvilken som helst pakkeshop. Det skal være den, der er nærmest der, hvor jeg befærder. Så det kan jo godt være, at du siger, jamen vi loader bare dem, der er tættest på leveringsadressen. Det er super fint, men hvad nu hvis at kunden siger, jeg vil gerne hente det på vejen hjem fra mit arbejde? Det er ikke nødvendigvis den, der ligger tættest på. Så allerede her har vi nogle gnidningspunkter, hvor nogle kunder, hvis de oplever, at der er for meget friktion, vil sige, nu kan jeg ikke finde det, jeg gerne vil have, eller jeg kan ikke finde den, jeg plejer at vælge, eller jeg ved ikke, om den har åben, når jeg kan komme forbi, eller så meget andet, jamen så falder de fra. Eller at de kommer til at vælge en forkert pakkeshop, og så ringer de til mig og er sur, fordi vi har leveret til en forkert pakkeshop. Så det er jo det her med, altså vi danskere elsker vi jo pakke, udleveringssteder, som vi kalder dem. I Norge, der elsker man postkassen. I Sverige, der er det en god blanding af pakkebokse og udleveringssteder, man er vild med. Så igen, du skal også tilpasse det til de markeder, fordi vi er jo meget forskellige. Altså, når jeg siger pakke i postkassen, så mener jeg en reel fysisk stor pakke i postkassen. Det er man vant til i Norge, for de har nogle større postkasser, der passer dertil. Ja, det hvor i Danmark, det er jo kun de små, allermindste Kina-pakker, der kommer der. Så det handler om at forstå sig. Jeg er bare lidt nysgerrig. Hvordan fungerer det i Tyskland? Hvad er deres præference? Det er helt klart pakkebokse. Der er jo, tag til Berlin. Der er pakkebokse over det hele. Altså, jeg kan huske sidst, jeg var i Berlin, bare jeg gik ud foran hotellet, der stod der sådan en Amazon pakkeboks lige ude foran. De bruger rigtig meget pakkebokse, og så hjemlevering. Altså, hjemlevering er 60% af markedet i Tyskland, og så resten det pakkebokse. Fedt, men vi kan lige komme tilbage til markederne måske, men jeg tænker, at hvordan, hvis man nu henvender sig til det danske marked til at starte med, er det så ikke det mest optimale at sige, jamen der er gratis levering, og så forhandler vi en benhård aftale med Bring?
Ja, og alle skal dække deres omkostninger, og det er uanset om man hedder Brink, PostNord eller GLS. Så du Ja. kommer aldrig til at få pakken gratis af hverken os eller nogen af de andre. Og du skal også dække dine omkostninger. Men hvis man sætter sig i e-commerce sko og siger, hvordan får vi den bedste konvertering? Altså det er jo også det, som jeg tænker, at de snakker med jer om at sige, vi vil gerne have den bedst mulige pris, eller vi vil gerne have det her, at den her kunde rent faktisk køber det produkt, som hun er interesseret i, eller han er interesseret i. Hvad vil du så sige til, hvis vi starter i Danmark, hvad vil du så sige til vedkommende? Jeg vil sige, at det allerførste, hvad du skal tænke på, det er at få skrevet tingene, så kunden forstår det. Jeg oplever også så tit, når vi kigger ind i de her leveringsmetoder, at folk ikke forstår, hvad er det, de kommer til at vælge nu her. Og fri fragt er vi er vant til i Danmark, det er vi rigtig glade for i Danmark, men der er ingen grund til at smide penge væk. Kunderne vil godt betale for levering, bare at de ligesom har en mening med det. Altså hvis de godt forstår, at hvis du skal sende en vare til 150 kroner, at det koster nogle penge at sende varerne, det vil de gerne betale for. De gider måske bare ikke betale, hvis de køber for 20.000 kroner, så vil de gerne have fragten med oveni. Altså, det kan vi godt differentiere mellem, og jeg tror især, at du som e-commerce person ved, at når du bestiller til en pakkeboks eller en pakkeshop, det er væsentligt billigere end en hjemlevering. Sådan er det bare. Så derfor er du også interesseret i at differentiere dine priser, så kunden bliver nudget hen mod, hvor du gerne vil have dem hen. Så giv gratis fragt på en pakkeshop, men tag dig dog betalt for din hjemlevering. Det er der, du har den største udgift. Og det er ikke noget, vi kan se ændre så meget ved konverteringen. Vi kan til gengæld se, at det, der gør rigtig meget ved at lave de her, for 500 kroner får du fri fragt, jamen det gør, at folk køber mere. Og det er igen også super fedt for dig som e-commerce. At du sørger for, når du har kunden, så skal vi også have nudget dem til at købe så meget som muligt. I stedet for, at du får sendt 10 pakker. Det er godt for mig, men det er ikke godt for din forretning. Men har I så, nu nævner du, at der er fin konvertering på selv hvis du laver priser på varer, som ikke har en så høj gennemsnitspris. Men er det sådan heatmaps, du sidder med, eller hvordan sidder I og vurderer det her, og kan anbefale og rådgive e-commerce-kunderne til, hvad de skal, hvornår de skal tage priser for det, hvornår de ikke skal tage noget for det, og så videre? Altså, vi har vores egen plugins, hvor vi får en masse data ud fra, som vi jo kan se, hvornår falder folk fra, hvad vælger de, hvordan placerer vi og alt sådan noget. Så sidder vi og laver en masse AB-test. Altså, jeg laver AB-test, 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 og jeg kan ikke sige det nok, lav AB-test, fordi jeg kan komme med alle mulige generelle gode råd, men det er ikke sikkert, det virker for din forretning. Det er ikke sikkert, det virker for din kundegruppe. Så lav nu test. Find ud af, virker det ikke. Og så har vi et helt analysebureau. Altså, vi sidder selv med en analyseafdeling, som spørger både nordmænd, svenskere og danskere, hvad er det for nogle præferencer, de har? Hvad kan de godt lide? Hvad vil de gerne have? Hvad kigger de på? Hvad tænker de i forhold til retur? Hvad tænker de i forhold til levering? Vil de helst have hjemlevering? Hvorfor vælger de hjemlevering? Hvorfor vælger de pakkeshop? Og så videre, så videre. Så hvis du skulle komme med nogle tommelfingerregler for sådan det danske marked, så kan vi lige hoppe over i de andre markeder, som vi var lidt inde på før. Hvis du bare skulle opsummere til en e-commerce shop, de vigtigste regler i Danmark for... Nu blev du lidt muted, Mikkel. Sorry. Jeg tænkte bare at opsummere det og lave de her tommelfingerregler for e-commerce i Danmark. Du var selv inde på det. Hvis det er et produkt til en lav værdi, er det fint at tage noget for det, men kan I se, er der sådan en breaking point, hvornår er det folk sådan, 49 kroner, det, eller sådan... Altså, man kan sige generelt, vi danskere, vi vil ikke betale for fragt, og vi vil have varen i morgen senest. Alt over 1-2 hverdage. Det er langsom levering, så lad være med at skrive hurtig levering, og så skrive 2-3 hverdage, så vil de fleste opfatte dig som langsom i Danmark. Vi vil heller ikke betale rigtig meget, så lad være med at lægge dine pakkepriser over 49 kroner, så falder vi også fra. Og så bliver vi også sure, fordi når vi sidder og ligger i kurven, og så kommer ind på checkouten og kan se, jamen det blev 49 kroner ekstra, det gider jeg ikke, farvel og tak. Og så vil vi også gerne have belønnes for at handle meget. Det er helt tydeligt at se, at kunderne vil gerne behandles for at handle for over et vist beløb. Det vil de gerne have. Det kan de godt lide. Og det er jo også din gennemsnitskurve, hvilket jo kun er godt for din forretning. Så det er sådan de 3 gode grundregler. Og så bare lige en ekstra. Husk nu at fortælle folk det. Fordi tit ser jeg bare den her pakke. Ja, hvad det? Eller pakke til udleveringssted. Er den absolut bedste at komme med, fordi folk ved, hvad der skal ske. Men jeg ser bare gentagne gange, folk bare skriver GLS.
Og det er ikke noget ondt. Det er folk er jo glade for GLS, så det er jo dejligt, at man får valgmuligheden ind. Men bare GLS, jamen er det en hjemlevering? Er det til en pakkeshop? Eller er det noget helt tredje? Hvad skal der ske? Er det til min erhvervsadresse? Fortæl nu folk, hvad det er, der kommer til at ske. For så ved du bare, at forventninger bliver skabt, og de ikke bliver sure i den anden ende. Når de forventer GLS, hvis der bare står GLS, eller bare på snor, eller dave og så videre, jamen, så når de modtager pakken i, i en pakkeshop, så bliver de mega sure, for de regner med en hjemlevering, eller en erhvervsadresselevering. Mm. Det er sgu vigtigt, altså, fordi så kan det godt være, at du fik købet, Ja. men de kommer sgu ikke igen. Okay. Og ser I, der er sådan en pris, hvor man siger, I skal ikke, for eksempel ved Den er ved de her pakkeshops, og over 49 kroner, så falder folk fra. Så har du 0% af danskerne med. okay, så og hvor er sweet spottet, hvis du skulle oprette en webshop med at have med en pris på en pakkeshop til et køb på under 500 kroner? 35 kroner. Mellem 35 og 39 kroner vil jeg lægge den på. Der kan jeg se, det er der, der ikke Okay, det er jo forholdsvis højt, altså synes jeg jo. Ja, og jeg tror, det er sådan- at vi er blevet vant til, at vi ikke kan tage noget for fragt. Men jeg tror ærligt talt, Ja. at vi godt kan tage noget for fragt. Især for de lave beløb. Folk kan godt har fået den her forståelse med, at sende en lille dims til 50 kroner, det kan ikke betale sig for en forretning, hvis de skal betale 49 kroner for fragten. Så derfor må de godt tage noget for fragten. Men du ved, vi bliver jo det modsatte, når det er omvendt, ikke? Og det er sådan, nu bestiller jeg for 2.000 kroner, så kan det ikke være rigtigt, at jeg også skal betale 39 kroner for fragten. Så vi kan se, at selvfølgelig jo lavere det er, jo færre falder fra på grund af fragt. Men vi kan også se, Okay, og hvor er skæringspunktet der? Men jeg tror, Hvornår vil vi gerne have gratis fragt? Hvad vil du sige, hvis du havde en webshop? og det kommer også meget ind på, hvad jeg sælger. Fordi hvis jeg sælger store møbler, så vil jeg sige, så kan du godt tage noget for fragten. Altid. Sælger du mode, så vil jeg sige, så er det omkring en 500-700 kroner. Sælger du elektronik, jamen så igen, så er beløbet også lidt højere, fordi priserne er lidt dyre for de ting, du sælger. Sælger du covers, jamen så er vi igen nede i en lavere pris, så er det måske 400 kroner. Så det er også at se, hvad er min gennemsnitlige pris på mine produkter? Hvor mange produkter kan jeg få ind på det her? Men det er jo også sådan, som du selv var inde på før, hvis du sælger en sauna for eksempel, ikke? Så er det sådan, okay, jeg har købt en sauna til 30.000, hvorfor helvede skal jeg betale 800 i fragt? Altså, jeg bruger så mange penge hos jer, ikke? Men tænker du, at er det sådan en noget, hvor I vurderer, hvis det er et høj værdi, er det så okay at tage meget fragt også, eller er der falder folk fra der? Men så er det måske nogle andre ting, du tager med ind. Så selve, det er fordi, når vi tænker meget tit fragt, så er det jo bare en pakke, vi sender. Hvis vi siger, at det er en vaskemaskine, eller det er en sauna, så er fragt jo ikke bare fragt. Så er fragt jo også, skal vi tage den gamle vaskemaskine med? Skal vi sætte den op? Saunaen, skal vi sætte den op? Skal vi lave installation? Skal vi lave alle de her ting? Så er fragt lige pludselig meget mere. Og det skal vi jo også synliggøre i checkouten, fordi så er det lige pludselig ikke bare at levere en pakke. Altså undskyld, men alle kan levere en pakke, uanset hvad man hedder. Men at skulle lige pludselig sætte en sauna op, okay, så begynder der at være nogle grund til, hvorfor at det er, at man måske tager nogle penge for fragten, fordi det er noget andet. Men igen, gør det tydeligt for kunden. For hvis kunden har den opfattelse, jamen nu har jeg jo købt for 30.000, hvorfor får jeg ikke fragten gratis? Den tvivl skal vi jo have væk og sige, men det er jo fordi, vi kommer i en lastbil, kun med din sauna, og kører den ud til dig, sætter den op, tager alt pap og emballage med, putter ind i bilen og kører igen. Det skal du jo fortælle kunden, for det er jo en fantastisk service, du kan have i som levering. Men hvis du ikke fortæller kunden det, så sidder de jo bare lige præcis som dig og tænker, 800 kroner for fragt, puha, det gider jeg ikke. Men hvis du lige pludselig begynder at gøre det synligt, så lad os sige, at du starter med at sige, fragt er 200 kroner, og det er fordi, at den er så stor, og vi skal køre sådan, så for okay. Og så tager du tilføjelsesmulighed, nå, men skal vi ikke tage den gamle sauna væk? Jo tak. Skal vi ikke sætte den op? Jo tak. Og så begynder vi bare at hakke af. Ja. Det er jo mere salg, det er jo godt. Det er jo også det ringer en klokke med sådan noget affiliate også, ikke? Præcis. Altså, at man kan faktisk lave noget samarbejde med nogen, som sætter den op, for eksempel, eller som tager en retur og så videre. Præcis. Og det ser vi jo flere og flere også leveringsleverandører tilbyde. Og det er jo mere at få det synliggjort. Fordi man føler også, det er lidt ekstra, okay, altså jeg bestilte en vaskemaskine, de kommer også og tager den gamle med, så jeg ikke skal køre den afsted på genbrugspladsen. De kommer også og slår den til, så rent faktisk får jeg en kæmpe stor service for måske kun 800 kroner mere. Jeg er ikke med jer, men jeg synes godt nok, det er noget af et havl at skulle slå det fra og tage det fra og slå til og bum og køre væk med det.
Hvis jeg betaler 800 kroner for, at der er nogen, der klarer alting for mig, og det hele spiller på onsdag kl. 12, så betaler jeg gerne Ja, 800 kroner for det. jamen det gør vi alle sammen jo. Så det er jo super, super smart at tænke ind i sin levering faktisk. Hvad der er ud over den levering, med mindre det selvfølgelig bare er en lille dims, ikke? Ja, og selv der, altså fordi selv når du bestiller en lille dims, eller du bestiller, jeg elsker at bruge det, men en kjole, som du skal bruge på fredag, så vil du også gerne vide, om den kommer på fredag. Når vi står i check-outen, så står vi jo tit, og så kan vi ikke se, jamen, er det i morgen, den kommer? Er det i overmorgen? Er det om en uge? Som regel står der ikke noget. Få det nu ind i check-outen, fordi det er ikke sikkert, de har set det ud på produktsiden, at I sender, hvis de bestiller inden kl. 12 i dag. Og de ved heller ikke, hvornår, altså selvom du sender i dag, så er det jo ikke sikkert, at den kommer i morgen. Det ved de jo heller ikke noget om. Og det kan være, de har glemt det. Det kan være alt muligt Nej. andet at komme. Skriv det nu i check-outen. Hvornår kommer Men det tror jeg er helt bevidst. Det er helt bevidst for e-commerce stores, at de skriver 2 til 5 dage, fordi at det er jo altid tættere på 5 dage, og de vil altid bare sige, det er jo aldrig hvis de skriver 1 til 4 dage, eller 1 til 5 dage, så er det sådan, så ved man godt, de er langsomme til at levere, ikke? Jo, det er jo det, og især vi danskere vil jo altid opfatte, at hvis du skriver ind til 4 hverdag, jamen, så er du langsom, ikke? Og det er bare det, jeg siger, hvis du gerne vil have rigtig stor succes som e-commerce, jamen så gør du da det nu med at sige, hvis jeg modtager ordren inden kl. 12, så er den ud af døren samme dag. Og så har jeg en aftale også med min leverandør, så de sørger for, jamen, så er jeg den også hos kunden næste dag. Og så er det lige pludselig, vi kan lave nogle fede ting i checkouten. Så er det, vi kan sige, hov, jeg ved, den kommer på mandag. Og så siger vi det til kunden. Og så får kunden jo en helt anden oplevelse, i stedet for 1 til 4 hverdag. Kommer den, inden jeg skal bruge den, eller kommer den ikke, inden jeg skal bruge den? Nu siger vi, Præcis. Den er der på mandag. Bare rolig. Den er der. Ja. Det er en helt anden Ja, men købsoplevelse. ja, det er en helt anden købsop, fordi det er rigtigt nok. Nogle gange så står man der sådan 1 til 3 hverdage, sådan, jeg skal bruge den i morgen. Jeg ved ikke, om jeg, altså sådan, så du har helt ret, sådan, gør der nu den umage, og jamen, så falder folk fra, fordi jeg skal bruge den i morgen, og så har du lige de 10-20%, der faktisk køber den, fordi vi laver også mange køb, hvor det sådan, jeg skal bruge noget i overmorgen eller i morgen, ikke? Jo, jamen det er jo, når vi har ting, når vi skal til festen, når vi skal vores oplader gå i stykker, når coveret er smadret, altså det er jo der, vi går ind og kigger. Vi går ikke ind og kigger, hvad koster et mobilcover for resten? Vi går ind og køber det, fordi vi skal bruge et mobilcover, eller fordi vi skal bruge en kjole til festen på fredag. Så det er jo det, vi også, så vi vil jo gerne have at vide, kan jeg så få den en fredag, eller mandag, eller hvornår det nu er, ikke? Ja. Men jeg tænker egentlig, at det er sikkert... Undskyld, Hansen. Hvad siger du? Jamen, jeg ved ikke, om jeg vil bare gå lidt videre i rejsen. Ja, jeg kan også snakke om Jeg det ved her ikke, om du har noget inde, Mikkel. i flere timer, hvis det skulle være det. Ja, men det kan jeg fornemme, og det er kun mega fedt. Men jeg tænker bare, hvad nu, når vi har valgt fragten, eller som e-commerce har optimeret vores fragt, og kunden nu skal videre til betalingsmuligheder, der tænker jeg, der er i hvert fald nogle, eller mange, der kører, du ved, Spotify, Shopify standard, i forhold til kort. Nogle kører nok også MobilePay, det håber jeg, trods alt i Danmark i hvert fald. Og nogle kører måske også Apple Pay og diverse andre. Men hvad skal man egentlig køre? Og hvad bruger flest? Både, vi kan lige starte med Danmark, men også i vores nærliggende lande her. Altså Danmark er det jo primært kort, og så er det MobilePay. Der er de 2 absolut største. Hvis du har en e-commerce virksomhed, så skal du have de 2 betalingsformer. Ellers så er det lige meget. Hvis vi kigger mod nord til nordmænd, så er det Vipps, og Vipps og MobilePay ejer hinanden, så hvis du har MobilePay, så kan du også meget hurtigt, meget nemt få Vipps. Sørg nu for at få det, ikke? Og i Sverige er MobilePay lanceret, men du har også en lokale, som hedder Swish, som er nærmest MobilePay, bare bank-til-bank overførsel. Er der MobilePay i Sverige? Ja, de har oprettet sig i Sverige. noget? Jeg har en svensk chef, så det er jeg rigtig glad for. Men det har de, ja, og de er også i Finland, der kan man også bruge dem. Så der er rigtig mange muligheder med MobilePay, og MobilePay kan rigtig meget. Dog Switch er den store i Sverige. Det er dem, der er absolut størst. Men så har du Klarna. Jamen, hvis du har noget, der giver mening i forhold til afbetaling, så have Klarna. Eller Anyday, eller Viabill. Hvis dine produkter giver god mening at have det, selvfølgelig hvis du sælger noget til en værdi under 500 kroner, så skal du ikke gøre det. Men har du ting, der koster noget, jamen så kan det være måden for folk at købe det, fordi de måske ikke lige har de penge. Lige nu og her, man kan godt betale det over en 2 måneder eller 3 måneders periode, ikke? Der er Klarna jo de største, med Viabill, Anyday, også rigtig gode løsninger til de ting.
som også brager du af, især inde i det. Der skal rigtig meget spændende derovre. Og så har Ja. du jo et hav af betalingsmetoder. Hvis vi kigger sydfra, ikke? Jamen, altså, så begynder vi bare at tælle op i det. Mhm. Og mit bedste råd er bare, find dig en rigtig god betalingsleverandør, og sæt dig ned med dem, og snak med dem, hvad er det, der er lokalt her? Hvad er det, jeg skal bruge her? Og snak med dine kunder. Fordi dine kunder skal nok fortælle dig, hvis det er, at de godt kunne tænke sig en eller anden form for betaling, og du ikke har den. Så skal de nok sige det. Og især hvis du husker at spørge dem om det. Mhm. Nu snakker du også Klarna og sådan nogle ting. Jeg har tidligere hørt, at Klarna er nærmest et must, hvis du skal gå i Sverige. Fordi svenskere rigtig godt kan lide det der med, og tyskere tror jeg også, med at modtage varen, inden de skal betale. Fordi de er vant til, eller bedre kan lide at shoppe i virkeligheden, i stedet for på internettet. Præcis. Altså især i Tyskland, der er man jo slet ikke lige så digitaliseret, som vi er. Man kan digitalisere, når det er, man scanner et dokument ind. Det er digitalisering. I Danmark er vi lidt videre, ikke? Men i Tyskland, der er det kontant, så derfor vil vi også gerne have de løsninger i forhold til at modtage varen, se den, og så betale. Og det gælder så også i Sverige. Men lad nu være med at køre på den dogne, og så bare køre Klarna og kun Klarna, fordi så snyder du dig selv for en masse penge. Så få nu også sat noget lokalt op. Få en lokal kortaftale. Få en lokal aftale med Swish. I stedet for det hele kører via Klarna. Det er meget hurtigt, det er meget nemt, men det er også meget dyrt. Ja. Og hvad i Tyskland er det også Klarna, eller hvad? Det kan jeg ikke huske præcis, hvad den hedder dernede, men de har nogle forskellige dernede. Klarna er jo verdensomspændende, så den kan du bruge nærmest i hele verden. Giver mening. Nice. Jamen, hvad med Apple Pay egentlig? Ja. Bare lige hurtigt. Og hvad så, altså, når man så har betalt, ja, Apple Pay skal man måske også have, men jeg tror ikke, det bliver så meget brugt i... det er nærmest det eneste, jeg bruger. Så Apple Pay vinder jo frem. Det er jo en af dem, der udvikler sig allermest. Det er jo derfor, at MobilePay også gerne vil lave Tap to Pay nu, og lave alle de her andre ting, som de kommer ud med, nemlig for at konkurrere med Apple Pay, fordi Apple Pay brager fremad. Det er den største stigende betalingsform i Danmark. Men det føler jeg er i fysiske butikker, Apple Pay, altså hvor alle har det på deres iPhone, eller altså sådan, men online ved jeg ikke, altså. Det spiller jo, altså det må man jo sige. Nu er jeg selv Android, men det spiller jo. Altså, det er jo, hvis du sidder med en iPhone, eller du sidder med en Mac-computer, jamen, så er det jo nærmest ikke nemmere. Altså, du klikker bare betal, boop, videre. Så det er nemt. Altså versus betaste betalingskortoplysninger, som du selvfølgelig ikke har fået gemt, og så skal du over på MitID, og så skal du lige finde den, og så tages kode, og så er det jo nemmere bare at sige bip, og så lige klik 2 gange på siden af telefonen, og vupti, så er du færdig. Og det er jo også det, vi ser Express Checkout. Det faldet lidt snakken, fordi vi snakker meget om AI og AI community, men Express Checkout er altså noget, der vinder frem. Jo hurtigere vi kan gøre det for folk, jo bedre. Så bliver der ikke tvivl, så bliver der ikke misforståelser, så bliver det ikke, nej, vi skal have det i gang hurtigt. Det gør det også nemt. Færre tekniske fejl, færre apps, man skal hente og se, og bum, bum, bum. Huske kortnummer, hvilke kort er det nu, jeg skal bruge. Jeg klikker bare videre. Men Apple Pay er vel nærmest også standard, ikke? I sådan noget Shopify og sådan noget. Apple Pay og Google Play er jo også blevet standard, når du har Shopify's payment. Nice. Nå, men bare mig, der ikke har wallet på min Mac. Ja, du er for gammel, Jeg har det kun på min iPhone. Jeg ved ikke, jeg har ikke wallet på... jeg har ikke fået det på min Mac, så... Nu skal jeg jo også 80% af alle køb sker på mobilen, så det er jo fint nok. Ja. Nå, men når vi så har betalt, Zacharias, og varen skal afsted, hvad sker der så? Jeg har jo tænkt, inden vi snakker om det her, at vi har snakket med mange e-coms efterhånden, der sådan kører lidt en blanding. Enten har de et lille, nærmest på kontoret, de sender pakkerne ud, leverer det ned i en eller anden pakkeshop, ellers har de noget pakkehotel, ellers har de måske et rigtigt lager, hvis man kalder det, hvor der kommer nogen og henter pakker hver dag. Og hvad burde man egentlig gøre, har jeg tænkt over, og hvornår? Jeg vil sige, til at starte med, så er det jo fint nok at starte i ens garage, eller kælder, eller hvor det nu er, ikke? Og så når en eller anden dag, man vokser sig ud af det forhåbentlig, så skal man jo nok over på et lagerhotel, eller en logistikoperatør, som kan hjælpe en med de her ting, fordi
Altså e-commerce folk, man skal fokusere på det, man er god til, og det er jo ikke nødvendigvis lager, men det er jo at vækste og få det her i gang. Så brug nu tiden der, og så sørg for at få en rigtig god aftale med en god operatør til at sørge for at pakke dine ordre, som du gerne vil have det, og få sendt dem afsted. De er tonså dygtige til det, og de sidder bare og kører det afsted fuldstændig kling, kling, kling. Og så henter vi dem hver dag ude hos operatørerne, og så kører vi dem ud til kunderne. Når du så er stor nok, så på et eller andet tidspunkt, så giver det måske bedre mening at få det over selv. Det kan også være, at det gør det tidligere stadie, efter hvad du sælger og hvor du er henne. Og så handler det også om bare at have en god proces omkring det. For nu, at der sidder nogle dygtige logistikfolk derude. Tag en og alliere sig med, ansæt dem så tidligt i processen som muligt, og sørg for, at de bygger din logistikkæde op. Fordi logistikkæde er super godt, når ingen lægger mærke til den. Når alt spiller, så er der ingen, der snakker om logistikkæde. Men når det ikke virker, så snakker alle om logistikkæder. Så snakker alle om, leverer ikke pakken, eller hvorfor kan vi ikke få noget at pakke pakkerne? Hvorfor afhenter de ikke? Hvorfor afhenter de forkert? Hvorfor sker det? Hvorfor ryger den til Fredericia, når den skulle til Esbjerg? Det ser vi hele tiden. Så derfor få nogle alliere sig med ens logistikoperatør og sige, hey, hvordan gør vi det bedst muligt for jer og for os? Få fat i de her dygtige folk, eller sæt dig ned og nørd det. Altså, fordi det er sådan noget, der skal nørdes igennem og sige, hvordan bygger man logistikkæden op? Især hvis man gerne vil have Altså, jeg har en klar anbefaling, Zacharias, til jer i Bring. Min anbefaling er, jeg ved ikke, om du har set GLS, nogle gange de kører i overhældingsbanen. Ja. Ja, det er bare min anbefaling, at der er jo ikke noget trafik i overhældingsbanen derude, altså i rabatten der. Nødsporet. Nej, nødsporet, du det er nødsporet, jeg tænker på. Der kom ud, men ja. Ja, det gør jeg nok også, men GLS har lige taget den et nyk op, ikke? Ja. Og det kan jeg klart anbefale. De siger, der ikke er så meget trafik derude. Ja. Til gengæld er der punkteret dæk og færdselsbøder derude, som ligger og venter bag. Jeg tænker, Ja. det er også bare... Altså, det handler om, det er jo bare at sikre, at pakken kommer ud. Vi vil jo også have interesse i det, fordi hvis vi ikke har en god kvalitet, så ved vi godt, så bliver vi heller ikke valgt. Og det er både af e-commerce, og det er også af forbrugeren. Så selvfølgelig skal det gå så godt som overhovedet muligt. Men også så sikkert. Altså, vi skal jo ikke lige pludselig have på... Velkommen på forsiden af Ekstrabladet. Lastbil kørt ind i familiefarbil. Ja. Nej, det ville være forfærdeligt. Det ville da være forfærdeligt. Men her til sidst, Zacharias, er der nogle ting, vi har glemt? Er der noget, du gerne vil sige til nogen, der har en e-commerce, som gerne vil have øget konvertering i checkout flow? Jeg vil sige, gå nu ind i din checkout og prøv at lave køb. Altså, det er alt for få, eller jeg kommer til at sige, prøv at se din checkout, og de virker helt overrasket over, hvordan deres checkout ser ud. Så prøv det nu. Prøv at lade som om du er en nordmand, kør en VPN, se hvordan det ser ud. Prøv at være en svensker, en dansker, gå din checkout igennem. Ser det ud, som du gerne vil have det? Forstår du det? Forstår en almindelig person, hvad det er, der kommer til at ske her? Fedt. Nice. Og så få lavet nogle affiliate-aftaler, så du kan tjene penge på leveringen. Præcis. Ikke? Ring til den lokale VVS og sige, at det er nu, jeg kan få salg i virksomheder. Præcis. Så det kræver selvfølgelig, at du sælger nogle vaskemaskiner. Jo, det er det. Det kræver, at du sælger spær vaskemaskiner. Men altså, Elias, tusind tak for at være med, og have en rigtig dejlig dag. Tusind tak, Alimor.